Kolum, Oedipus, januar i 1709. Far ikke kom hjem endnu, og vejret er lige slemt. Bare han ikke kom vild. Og der går Jens oppe på laden med sin bøsse og nogle fugle i hånden. Han kommer herind. Det var agerhøns, han havde skudt på Mads Massens møding. Han ville have mor til at stege, men hun tog ikke, for det kunne komme fra herskabet. Folum. Calendis, februar i 1709. Ak, ak, ak. Min kære far er frosset ihjel. Manden i Kokholm har fundet ham i en snedrive og kom kørende med ham. Jeg er så forgrædt, at jeg ikke kan se ud af mine øjne. Mor med. Gud hjælper os begge. Føvlum, den 18. februar. Det var nær, jeg ikke havde kendt Jens igen. En grøn kjole har han fået på, og en grøn fjer i hatten. Kan du se, sagde han. Nu er jeg en jæger. Hvad er du? En skolepibling. En latiner. Ja, Gud hjælpe os, svarede jeg. Med latiner det forbi. Jeg kan blive præst der, hvor du bisp. Min mor skal ikke sulte ihjel, mens jeg synger for døre i Viborg. Jeg må blive hjemme og tjene brødet til hende. Åh, Jens, er din far levet? Lad os ikke tale dig om, sagde han. Jeg havde så aldrig i mine dage lært latin. Fanden med det dumme tøj. Når jeg ser, du kunne komme på gården, der er gode dage og en herlig levemåde. Hvorledes skulle jeg det, svarede jeg. Der vil vi prøve det, råbte han og løb sin vej. Han har dog et godt gemyt, den Jens, men vild nok gal er han. For 6 uger siden begravede de hans særlige far, og for 3 uger siden fulgte hans mor efter. Men nu er det, som om det aldrig var ham. Han kan græde den ene time og le den anden. Tjæle, den 1. maj 1709. Så er jeg da nu tjener hos det nådige herskab. Farvel, præstekald. Farvel, latin. Åh, mine kære bøger. Valette, plurimum, venditti, libertatem, for 12 sletdaler. De 8 skal min stakkels mor have, og nådige herren har desforuden lovet hende udvisning, så hun skal hverken sulte eller fryse. Jens har rigtig skaffet mig denne tjeneste. Han har meget at sige her på gården. Det er en pokkers Jens, eller snarere en pigernes Jens. Husholdersken stak et stort stykke kage til ham. Majersken smiskede så venlig arm. Fruerpigen lige så. Ja, selv en af de nådige frøkner nikkede mildt, da hun gik ham forbi. Det lader til, at han bliver skytte i Persted. Det værste er, at han har vendt sig til at bande værre nogen matros. Tjæle, den 12. maj 1709. Det går mig ret godt, Gud være lovet. Vi er 6 tjenere om herren, fruen, junkeren og de 2 frøkner. Jeg har tid nok at læse, og jeg forsømmer heller ikke mine kære bøger. Vel har jeg ingen nytte af dem, men jeg kan alligevel ikke lade være. I går blev Sally herr Sørens bøger solgt. Jeg købte for 2 daler. Jeg fik så mange, jeg kunne bære. Deriblandt en stor håb af Ovidius. En har til titlen Ars Amoris. En anden Remedium Amoris. Dem skal jeg først læse, for jeg gad dog vide, hvad de handler om. En gang havde jeg fået fat på dem i herr Sørens studerkammer. Men så kom han og snappede dem fra mig og sagde, abstine manus, fingrene af fedtefad, det er ikke for dig. Tjæle, den 3. juni 1709.
Hvem der bare forstod fransk? Herskabet snakker intet andet, når de spiser. Og jeg forstår ikke et ord. I dag talte de om mig, for de så tit hen på mig. En gang havde jeg nær tabt tallerken. Jeg stod bag ved frøken Sofies stol. Hun vendte sig om og så mig lige op i ansigtet. Det er en dejlig frøken, den frøken Sofie. Jeg har en stor glæde af at se på hende. Chile, den 13. september 1709. I går var her ret en urolig dag. De var her fra Viskum og har var stor jagt. Jeg var også med og havde fået en af noget i herrens bøsser. I førstningen gik det godt nok, men så kom der en ulv forbi mig. Jeg havde nær tabt bøssen af forskrækkelse og glemte rent at skyde. Jens stod ved siden af mig og skød ulven. Du er et høde, sagde han. Men jeg skal ikke røbe dig. Straks efter kom noget i herren forbi mig. Du æst et fjord, Martin, sagde han. Du har taget stikkepenge. Jeg beder allerunderdanigst om forladelse, svarede jeg. Jeg er ganske uskyldig, men jeg har vist haft onde fortalere hos noget i herren. Jeg skal med Guds hjælp tjene dem ærligt og tro. Der lå han allernådigst og sagde, du æst et stort fjord. Men dermed var det ikke forbi. Da herskabet kom til bords, begyndte de igen om ulven og spurgte mig, hvor meget han gav mig, og sådan mere. Jeg ved ikke ret, hvad de mente, men det kunne jeg begribe, at de gjorde nar af mig, både på fransk og dansk. Om det så var frøken Sofie, så lå hun mig lige op i øjnene. Det gjorde mig mest ondt. Mon jeg ikke skulle kunne lære dette snøvlemål? Det kan jo ikke være tungere end latin.